Jeg er lidt det, man kalder en klimatosse. Jeg synes, det er super vigtigt, at vi gør noget. Jeg hedder Astrid, jeg er 19 år gammel, og jeg synes ikke, man burde flyve på studietur. Jeg har selv sagt nej til at flyve, eller jeg prøver i hvert fald. Det er jo lige, hvad man kalder flyskam. Altså, det er jo ikke, fordi jeg sådan fysisk får kvalme eller får det dårligt på den måde, men jeg har sådan en rigtig sådan irriterende, nærende tanke om, at amen, du kunne gøre noget andet bedre. Altså, Amazonas brænder lige nu, og jeg har det som, hvis jeg flyver, så er jeg med til at putte brænde på bålet. Det er første gang, hvor jeg virkelig sådan overvejede, at jamen, jeg kunne også bare sige nej. Det er ikke noget, jeg skal gøre længere. Der er mulighed for at tage toget i stedet for. Vi tog til Firenze, og det var jo sådan 24 timer til Firenze i tog og 30 timer hjem. Jeg har i hvert fald ikke, og jeg tror heller ikke, mine klassekammerater har behov for at tage til Kina. Vi kan sagtens tage rundt i Europa med tog og opleve de ting, som vi skal. Der er blevet strikket, der er blevet spillet computerspil, der er blevet lavet lektier og undervisning. Så skrev vi sådan et brev til DSB om, at kunne vi ikke lave et samarbejde med DSB om at tage gymnasieeleverne og putte dem i togene på deres studierejse. Og der sagde de simpelthen, at det tror vi ikke lige, vi kan. Selvom man er ung, så kan man sagtens få projekter igennem og sagtens få de skøre idéer igennem. Og man bliver hørt, og man bliver set af de store og de voksne. Det er virkelig, virkelig fedt at opleve. Jeg tror ikke, man kan undgå at flyve. Jeg håber, man finder ud af, at det der, at man kan finde sådan en nem måde, hvorpå man kan tage med tog på studierejse. Og at der forhåbentlig bliver sådan en, jeg ved ikke, om man kalder det trend, men i hvert fald måske en målsætning om, at man tager bare toget, og man tager ikke flyet.